hjertelig velkommen til en ny sæson med Viborg. Jeg har haft rigtig, rigtig travlt med at få forhandlet nye spillere. Vi har solgt lidt, og vi har hentet nogle gode spillere, og det hele blev en fantastisk sæson. Det er jeg ikke i tvivl om. Vi går 100% efter top 6 i år, og jeg mener faktisk, vi har holdet til at gøre det. Nu har vi holdet. Selvfølgelig skal man passe på, hvad man siger, og så videre, men vi har haft en god optakt, vi har hentet gode spillere, økonomien er ved at blive bedre også, så det lysner. Sidste sæson, der endte vi som nummer 7, hvis vi lige skal tage den, lige for at afslutte sidste sæson, jamen så spillede vi jo mod AaB 1-1, hvor vi stillede reserver, så havde vi en pokalturnering finale, hvor vi tabte 1-5, og så har vi spillet en kamp mod AaB bagefter om de her europæiske pladser, der tabte vi 2-1 desværre. Til den nye sæson her, der har vi spillet... Jeg tror, jeg starter med transfers. Det må jeg hellere gøre. Lad os få transfers overstået. Jeg har ikke brugt nogen penge på transfers. Jeg har hentet til gengæld en del nye spillere. Nu skal jeg se. Jeg startede faktisk allerede i sidste sæson, hvor jeg hentede Thomas Mäkinen fra Finland på en fri transfer fra en klub, der hed FC Åland. Åland, ja. Og han er en sindssygt god midtbanespiller. Han er nok den bedste midtbanespiller, vi har lige pt. Rigtig, rigtig god. All round, han kan spille stort set alle positioner på midtbanen, undtagen boldvindende midtbanespiller. Så det er lige præcis den mand, vi har brug for i vores 4-3-3-formation. Jeg har hentet en ny målmand. Det er en reservemålmand. Han kommer til at spille for B-holdet et stykke tid nu. Fra Thisted på en fri transfer. Jeg tænkte, han har en godt talent, så ham hentede jeg. Så har jeg hentet en ny højre bak, der hedder Hans Enhorn fra Holland. Også et rigtig godt talent, 19 år. Potentielt 5 stjerner. For nok ikke, men potentielt 5 stjerner. Bliver en backup-spiller på den her højre bak for Alexander Fischer. Så har jeg hentet en ny midterforsvar, Manuel Guti. 3 stjerner, potentielt 4. Hentet på en fri argentinsk spiller, hentet i klubben Projecto, spillede 34 kampe sidste sæson. Så er hentet en ny målmand, Dani Sotres, som skal være, han skal kæmpe lidt mere med Ingvar Jonsson. Han er måske en lille smule bedre end Ingvar Jonsson faktisk. Han er også hentet på en fri, så det ser jo meget lovende ud. Vi har solgt to spillere. Vi har solgt Jakob Bunde for 680.000 til Vejle. Vi har solgt Niklas Røykjær til AIK for 3,75 millioner. Han vil gerne væk fra klubben, han gerne prøve noget nyt, så det lyder ham gøre. Jeg er i gang med at forhandle med, nu skal vi se, transfers. Jeg vil hente en ny angriber, en spansk spiller, der hedder Pedro, 20 år gammel. Kan spille lidt allround i angrebet, faktisk fra Real Madrid. Castilla holdt spillet 10 kampe sidste sæson. Har faktisk også været inden omkring første års truppen, kan jeg se sidste sæson. Så ham henter på en fri. Han er meget, meget billig i løn. 8.000 skulle han, hvis jeg. Så det lover jo rigtig, rigtig godt. Ungdomsspillere. Jeg har rykket nogle stykker op. Jeg regner med, at Nicolas Lett, han får lov til at spille lidt mere end den sæson, han gjorde sidste sæson. Simon Trier blev også op. Og også begynder at udvikle sig rigtig godt. Så har vi Delvin, som er opbrugt sidste sæson. Han har faktisk også udviklet sig, fået en halv stjerne mere. Daniel Mogensen har også 2,5 stjerne, potentielt 5 stjerner. Og Peter Pedersen, 2,5 stjerner, potentielt 5 stjerner. Så de begynder også at forbedre sig helt vildt lige nu. Frederik Brøndhoff er hentet hjem fra... Han var jo udlejet sidste sæson til Vejle. Spillede faktisk kun 4 kampe. Men han er hentet tilbage. Så op i angreb, der har jeg Lasse Petersen hentet op fra reserven også. Tror også, jeg brugte ham lidt sidste sæson, gjorde jeg ikke? Jo, nej, det gjorde jeg ikke. Han var udlejet til Jammerbugt. Så han kommer også til at blive en betydningsfuld spiller for os. Som backup i hvert fald. Så, det så jeg lovende ud. Vi har spillet nogle venskabskampe. Jeg har spillet den mest sindssyge kamp, jeg nogensinde har spillet. Jeg var bagud 4-1 mod Rapid Wien. Eller, undskyld, Austria Wien. Og ender faktisk med at stå uafgjort 5-5.
To straffespark og fire mål af Bastos. Så det var jo... Det begyndte at forstå min nye taktik. Jeg har ændret lidt på taktikken. Nogle roller og lidt måden, vi spiller på. Så vandt vi 3-1 over Rapid Wien. Hattrick af Sebastian Tsiarkovsky. Derefter vandt 4-2 over Lask Linz. Fire mål. Alle fire for angriberne. Så vandt jeg over Vejle, der Tsiarkovsky han scorede igen. Så det er faktisk, undtagen Brandhoff i 5-5 kampen, så er det faktisk kun angriberne, der har scoret. Og det lover jo rigtig, rigtig godt. Det lover rigtig godt. Vores angriber, de er brandvarme, og vi, det er stort set alle sammen. Alle sammen. Måske kun Alisson, der er lidt bagefter, men ellers så er alle angriberne brandvarme til den nye sæson her. Forventningerne. Det bliver, at vi skal overleve igen, tror jeg faktisk. Minimum forventning er, at holdet undgår nedrykning. Det er jo fint nok. Og i pokalen, der skal vi fjerde runde, og vi starter vist i tredje, så det kan vi også. Så, og der er lavet der med strukturen, det vil sige, at der nu er kun 12 hold, og så deles det på midten, at top 6, de kommer i Vestgaards slutspil, og de nederste 6 kommer en gruppe, en helt stor gruppe, altså for 7. 12. pladsen kommer en stor gruppe, og så de to nederste rykker ned direkte. Så det er den nye. Vejle er rykket op for 2. division, eller 1. division. Sidste sæson, der rykkede Vendsyssel, Randers og Esbjerg ned. Det var faktisk to gode hold, Randers og Esbjerg, der rykkede ned. Så det er godt, vi ikke blev en del af det spil dernede. NordicBet Ligaen, lad os lige tage en Brøndshøj, og vi rykker op sammen med Roskilde, og så har vi de tre nedrykkere. Så det altså at sige, top 4 i top 5 i 1. division er meget, meget tæt, tror jeg, det bliver. Så det ser for lovende ud. Ved os, jamen vi er store favoritter til at rykke ned igen. sammen med Hobro og Vejle, så det er de tre hold, vi skal kæmpe med. Jeg går selvfølgelig efter at få top 6 placeringen, det er da klart. Det tænker jeg, at ikke er nogen mulig opgave. Jeg ved godt, at det blev det nok højst sandsynligt, men jeg går efter top 6. De forsvarende mestre, det blev FC Nordsjælland, som vandt på suveræn vis over de andre hold. Jeg kan lige tage den til sidst her. Det ender med 57 point, og SK med... Nej, det gør de ikke. Det var jo mesterskabsslut. Der. De vinder med... Okay, de vinder faktisk kun med 1 point. Lige målscore, 32-32. Så de vinder med 1 point foran FC København. Det er jo imponerende. Det er rigtig imponerende. Dagens kamp, det bliver mod OB. På hjemmebane, hvor vi faktisk ikke er favoritter, desværre. Nej, det er jo ikke forventet, men sådan det. Så den glæder vi mig til. Glæder os til. Vi også til. Vi glæder os til den. Det gør vi. Vi ses om lidt til OB-kampen. Ja, så er vi ved at være klar til kampen mod OB. Jeg kan lige gennemgå startopstillingen. Det blev Henrik Jonsson på mål. Vores nye spiller er ikke helt klar endnu. Så har vi Alexander Fischer, Boxall, Guti, Alisson, Mekinen, Emil Schiel, Peter Pedersen, Tsiarkovsky, Alisson og Bastos. Det blev startopstillingen. Og nu er jeg meget spændt på at se, et af hvordan det går i venskabskampen, og andet er, hvordan det går, når man så først kommer i gang med ligaen. Det plejer altid at være... Der plejer altid at være lidt forskel. Men nu prøver vi at se. Forhåbentlig så kan det lykkes. Ja, ja. OB starter med at smide bolden væk. Det er super. Gå til med frispark. Ah. Kasiakowski prøver at samle op igen. Sjæl. Gå til Pedersen. Guti. Jeg tror, jeg skal finde en anden navn til ham der. Guti. Okay. Der sker ikke det helt vildt endnu. To skud. Tre skud på mål. Et skudmål og tre skud i alt. Det er fint. Boxoven. Ligger op til Bastos. Så skal der skydes. Åh, ind over med den. Er det sådan? Skyder. Ah, det bliver ikke sådan noget. Jo. God start. Masser af boldbesiddelse og skud. Et enkelt på mål. Det er fint. Og gul kort nu også. Det var irriterende. Fischer. Boxoven. Ligger han frem til Alisson. Skal der skydes Alisson? Det gør han.
Jeg spiller man skarpretter op foran nu. Det har jeg ikke, det havde jeg ikke sidst. Jeg mangler en, der bare fyrer til den, når han får chancen. Og en, de kan lægge den ind til. Og det kan det med Alisson. Så... Pedersen, Scheel, Fischer, Scheel igen, Pedersen, Augusto, lægger den ind over til Kaczykowski, der scorer til 1-0, efter 22 minutter, lige nok til det, jeg vil se, lige nok til det der, fantastisk. Godt, foran 1-0, det er jo perfekt. Jeg stiller med... Konsekvent stiller bare med offensiv taktik nu. Den kører bare offensiv. Sådan er det. Og det er godt, så kan det godt være, at de får lidt chancer som nu. Men det er da ikke så meget at gøre. Jeg stoler på min målmand og mit forsvar. Vi har tre gode angriber op foran. Og når de først får bolden, så skal de nok få scoret. Okay, det er sjovt, at Kaczykowski-kendinger er angriber. Rigtigt. Man spiller faktisk sindssygt godt, som angriber. Boxholt får den slået væk. Indkast til OB. Sådan. Mekinen, han kommer godt op. Får han ikke glider ordentligt. OB får presset nu. Scheel samler op. Så er det bare afsted. Så er det afsted. Kaczykowski. Der er to mand foran dig. Bastos. Kommer lidt for langt ud. Ind over med den til Alisson. Scheel samler op. Mekinen. Fischer. Ligger han ind over. Nej. Nå, det var lidt mærkeligt. Ja. 1-0 over OB, det er okay. Okay start på den her kamp. Jeg har også tre-fire spillere, der spiller rigtig godt. Jeg er sgu tilfreds. Sådan, Scheel. Ligger godt. Starter godt. Bastos ligger ned. Ja. Er det sådan? God til at samle op. Jeg står ikke lige, hvorfor han går ud til hjørnespark. Det skal han ikke. Jeg skal være med ind over. Han kan godt hætte, tror jeg. Scheel. Er det sådan? Augusto, Pedersen, Scheel. Augusto ligger ned over. Alisson. 2-0. Fremragende mål, mand. Scheel, Pedersen. En hammer af Peter Pedersen. Hold nu op, mand. Kom så, kør dem nu bare over. Jamen, jeg kan ikke skulle lige prøve. Ej, var det godt. Sindssygt god, god første kamp. Lad os nu lige få Greves med ud også, nu når vi er i gang. Okay. Jeg skulle lige for meget for langt. God til min frispark. Scheel. Pedersen. Så er der ud til Fischer. Fischer ligger den indover. Bastos. 4-0. Nu begynder den her taktik at virke. Lige med nogle investeringer og nogle lidt nye. Hold nu op, mand. Det er jo fantastisk. Det er jeg lidt stolt af, det her arbejde nu. Det kan jeg godt mærke. Men det startede også godt sidst, så det kan hurtigt ændre sig. Ud med Scheel. Får lige en pause. Prøv lige se. Altså offensiven. De får lige mål hver alle sammen. Fantastisk start. Simon Trier kommer ind og Stefan Lansson. Sparer vi lige lidt. Sparer lige lidt. Og så Brandhoff og Trier kommer ind. Jeg tror også vi skal have vores anden angriber Lasse Pedersen ind. Så han kan lige komme ind og score. Kunne få den væk. Der er ikke nogen grund til at give den noget, jo. For fanden. Det er der ingen grund til.
Jeg tror faktisk lige, jeg gerne vil have langsom gengivelse med. For langt mere. Alexander Gusto, du får pause, og så Lasse Petersen ind. Lasse Petersen, ja. Ja. Det er jo fantastisk start. Fantastisk start. Nå, jeg er jo med. Det var første og sidste gang, vi gør den her sæson. Så er der en Jonsson. Katrix med frisparket. Sejt. Ja, ja. Den her taktik her, den er bare spitsen. Jeg tror, jeg ligger... Ja, nu skal jeg lige passe på, men jeg tror, jeg kan godt finde på at lige lægge den på Steam til jer. Hvis der er nogen, der er interesseret i at bruge den i jeres spil. Jeg vil ikke starte på sæsonen. Men man kan jo godt lægge den ud, så kan folk jo hente den, hvis de har lyst. Det må jeg lige... Fortæl, om I har lyst til at få den. Godt. 4-1 over OB i første kamp. Det er jo fantastisk god, fantastisk god start. Jeg tænker, at jeg spiller indtil... Nu har vi klaret OB. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan det kommer til at gå, men jeg tænker en pokalkamp. Og så kan vi også have en status på, hvordan det går i Superligaen. Så hvis jeg spiller frem til en pokalkamp, og så... Regner med, at vi er klar med et afsnit omkring på pokalen, ja. Og så kan vi se, hvordan det er gået. Så god start, god sæsonstart på den nye sæson. Så det lover jo godt. Jeg vil sige tak for nu. Kære det godt.